har der ligget før, der hvor Buddinge Skole ligger nu? Der har ligget nogle små bygninger. Der har ikke ligget så meget. Det var små villager. Og ellers var det nærmest bare mark. Der var ikke så meget der. Hvor har Buddinge Skole ellers ligget hen? Den har faktisk ligget næsten samme sted en gang før. Men den har også, fordi det var den allerældste Buddinge Skole, for den I går på nu, det er Buddinge Skole nummer 4 i virkeligheden. Så bagefter, den blev bare fra 1722, den allerældste Buddinge Skole. Den var rigtig, rigtig dårlig, og den var lille, og den var stråtægt, og vinduerne kunne ikke åbnes, og børnene kunne ikke få luft derinde, stort set. Og og der kom masser af epidemier, og folk, børnene blev så syge af at gå der. Så men den holdt faktisk i næsten mange med 200 år næsten. Så i 1901, der flyttede man over på den anden side, her hvor vi har Rådhuset, hvor der før havde været rådhus. Der var bare en lille bitte bygning, så kom der teknisk forvaltning, men så halvdelen af bygningen blev brugt til skole. Men det var alt for småt, fordi på samme tidspunkt, det er omkring 1901, mellem 1901 og 1910, der kom der rigtig, rigtig mange nye mennesker i Buddinge. Så lige pludselig så var der plads til, var der behov for at der skulle 140 børn gik over på den her skole der. Og I har selv set billeder af den, den er ikke ret stor. Og børnene havde endda kun adgang til halvdelen af den her skole, altså halvdelen af bygningen, for den anden halvdel, den blev brugt af kommunen, af Rådhuset til teknisk forvaltning. Så det var rigtig dårligt, og der var jo, men det er rigtig dyrt at bygge skoler, så der gik ret lang tid. Så blev man enige om at bygge gymnasium og skole sammen over, hvor der nu ligger kun Gladsaxe Gymnasium. Og det blev så indviet, jeg kan ikke helt huske årstallet, men det er engang i slutningen af 50'erne, eller det er lige der omkring. Og det var også for småt. Det var også for dårligt. Meget hurtigt. Det var alt for flot, for lidt plads der. Så den endte med at bygge den Buddinge Skole, som ligger her nu. Så det er en lang historie fra... Ja. Hvordan har Søberhovedgade set ud sådan for 50 år siden? Den var anderledes, for der var ikke nogen midterrabat. Man havde ikke nogen midterrabat at gå på. Den er kommet meget, meget senere. Den kom en gang i 1980'erne. Og der har også været træer på begge sider af Søberhovedgade. Den har set meget anderledes ud, også fordi, at hvis man går for eksempel 100 år tilbage, så var de jo alle sammen små huse, der lå langs Søberhovedgade. Der var der jo ikke nogen, der gik op til hverken 4. eller 5. sal, sådan som de gør næsten alle sammen i dag. Man er ved at rive de sidste huse ned fra Søberhovedgade, det gamle Søberhovedgade hed. Det er blandt andet dernede, hvor der er fuldstændig skåret for vinduerne helt ned i den anden ende. Og den der Jørgen Barniks bodega, det er også noget af det allerældste, der ligger der. Sådan. Ellers så er det meget... Det var sådan, det var. Ja, vi har ikke flere spørgsmål. Okay.